Hej og velkommen til YouTube til Folkfest, hvor vi er tilbage med en helt ny video, ved jeg ikke. Og jeg skal nok holde en kraften, så man kan lave lige en for nu hurtigt. Vi er tilbage med en ny map af Minecraft PG5. Vi har også lavet Atlantis. Den skal vi forresten også fortsætte med på et eller andet tidspunkt. Det er den parkour map. Det er en parkour map igen. Og vi er stadigvæk vores vores survival, eller vores PvP modpack slået til. Oh, prøv lige at se det her. Everyone PvP. Au. Wow. Au for satan. Okay, kom så. Ja, vi starter. Ja. 3, 2, 1. Hurtigt. Over til. Tag din egen bane. Jeg prøver. Yeah. Oh no! Oh, there we go. Okay, så det som den her parkourbane går ud på, det er at vi har fået teltet noget fart og poop. Og hver gang vi kommer forbi en bid af banen, så vil faren blive hurtigere. No. Det vil så for eksempel sige, nu står den, at vi er på 28,2 km i timen. Og så stiger den nu til stadigvæk den samme, siger den her. Ah, det fejler hele tiden. Er vi jo samme sted? Sandsynligvis, ja. Og ja, det er vi. Og så står der endda over i tiden, hvor mange sekunder vi bruger på det. Så det er sådan en tidsparkur. Åh, der sagde den. Og lige af en eller anden grund. Nej, jeg hoppede for tidligt. Ja. Ja, nah, come on. Nej, jeg hoppede for sent. Jeg ved ikke, om du også kunne optage mig, så vi også kunne få dit perspektiv eller sådan noget. Okay, så det er bare et showcase. Så jeg går lige over og lukker den. Vi pauser lige deroppe. Okay, vi er tilbage. Hun bryder hoveder. Min forældre, eller min mørke, eller min kongens kæreste. Come on! Nej! Seriøst! Den er godt nok svag, den her. Ja, og det er det en, der er kun anden position far. Prøv så at tænke på, når vi kommer op på de her 86 km i timen. Pip, pip, pip. Ja. Det var ikke kyllings, det var solsorsk. Og så... Det var nok underste lyd, jeg nogensinde har lavet med mig. Yeah! Lejede du den? Nej! Men skal åbenbart kunne løbe næsten hele tiden. Ja, det er nok det samme til, at man kan sådan sprinte igennem dem. Oh, no! Jeg kan se, hvor langt du kommer op på kortet, og jeg kan se, du er rigtig tæt på hele tiden, og så... Der var måske en god ting, vi ikke fik skiftet. Det er måske en god ting, vi ikke bliver skiftet, fordi så kan vi på en eller anden måde alligevel se dit perspektiv, jo. Oh no! Fælder, igen? Vi har lidt speed på, men skal vi ikke sige det? Det har vi allerede. Har vi det? Ja, jeg løber da hurtigere, end jeg gør normalt. Så på videoen? Ja. Spring den over, i stedet for at plomme! Så gør jeg også tæller nogle stier her.
Hvor er det? Åh, det er dumme nogle gange. Det er du også. Det er derfor, vi er venner. Så kan vi være dumme sammen. Okay. Vi klarer den. Det gik i hvert fald ordentligt. 32 km i timen. No, poop! Dejlede ved første hop. Det gjorde jeg også. Jeg elsker den her map. Jeg kunne faktisk kysse den hele tiden. Det er snart blivet ansigtet af den, tror jeg. Det er snart ansigt. Den har dit ansigt. Hvad? Kom ud. Den er på mit kort. Oh, skills. Kom du videre? Ja. Jeg fejlede lige til min første affære i hvert fald. Jeg tror sgu ikke, det er min parkour dag i dag. Jeg styrer sgu til parkour hele tiden. Ja. Jeg er sgu nogle gange bedre til dig. Jeg er bedre til latter. Jeg er bedre til latter parkour end dig. Altså. Nej, jeg er den eneste, der er også stod der på klaret parkour af. Ja, og. Men jeg er det mere tæt på, end du har klaret parkour B. Meget. Okay, lige var. Videre! Prøv at se, det er lidt taktisk. Lige mine ord. Nu sagde jeg poop lige det sekund, jeg faldt ned, så ja. Ja, du er rigtig god vand til nogle meloner. Mig? Nej, jeg kunne med dem. Det ved jeg. Hvis du ikke vil lade mig klare den her, så tager jeg sgu mine meloner tilbage. Okay, fuck det, jeg tager mine meloner tilbage. Du, brænde i helvede, kan du? Jeg svæver, når den her video er ved at være over, så springer jeg altså hele det her stads i luften. Og det er det kun... Nej, jeg failede! Sidste hop! Siger jeg, jeg fik en opfald. Okay, knap nok klar det første hop. Jeg kan godt mig sådan. Okay, slap af. Okay, så prøv lige den her awesome mode. Det er sikkert lidt som om, du begynder at slikke dine hårer eller... Ja, det ved jeg. Prøv lige at se det her. Det ser dumt ud. Jeg kan klatre op i muren. Okay, kom så. Job! Så laver vi lige sådan en lille sejstand til her. Nej, sidste hop! Jeg har fundet en god måde, Rasmus. Du skal prøve at stoppe på blokkene. Det kan jo så lige ramme blokkene først. Jeg tror, han kræver lidt. Ah, seriøst, jeg gik ned fra den. Prøv at stoppe på blokken. Okay. Her om 2 minutter, der bliver vi nødt til at afslutte. Nå, kan du så ikke... Ja, om afslutte mener jeg at springe helt lort i luften, og så skal jeg hjem. Nej! Poop! I mine ord. Igen. Ja! I'm doing it! Yeah! Fuck it! Oh, blood! Kom ud af livet, Rasmus! Ej, helt ærligt, du styrer dig. Nej. Når jeg vil ud med en urede, så skal jeg ud med mad. Og du vil nok hellere have, at jeg gør sådan her, i stedet for at slå dig igen. Nej, jeg vil hellere blive slået. Du slår mig ikke engang. Okay, det er det ondeste, han gilder.
I armhulen. Nej, jeg failed. Åh, du går nok bagud. Oh, really? Arh, så prøv at stoppe blokken. Jeg prøver ligesom at ramme blokken først. Jeg prøver at ramme blokken først. Okay. Vi skal til at afslutte videoen. Jeg klarer den. Jeg klarer den. Jeg klarer den. Yay. Nå, Minecraft PGBive, Flash Parkour Map, rigtig awesome en, hvis I gerne vil blive rigtig sure og have jeres parkour skills, som I uden tvivl har. Hvis jeg så nej, Rasmus! Okay. Hej, hej. Everyone do your thing.